Hotplade. Hold kæft, men det er den største brassen, jeg har fået. Prøv at kigge på den. Det er den største brassen, jeg nogensinde har set. Ja. Og så vil du senere kunne lave det om til billeder, ikke? Præcis. Det er bare en stor opvand. Er vi ikke med helt op? Er vi ikke helt med op? Ja, det var da en pæn ged. Sådan. Ja. Ja da. Kan du lige passe på, vi er ved at tage billeder? Jamen, jeg vil sige tak for hjælpen, og fordi I kunne fange nogle fisk derude, og fordi I kan komme og hjælpe os med at holde det arrangement i dag. Vi har ikke fanget lige så meget, som vi gjorde sidste gang, men der er kommet lidt fisk. Og største fisk på 110 cm, hvad jeg er blevet rapporteret i dag, nede fra Plantarsø. En lidt tynd fisk, men stadig en flot fisk til en af de lokale. Det vil være rigtig dejligt, hvis I gider dele nogle af alle billederne. Dem, hvis I bare har taget nogen, der står fisker, eller hvis der er nogen, der har fanget nogle fisk, eller ja. Damer, løber, siger Niklas. Ja. Alt er velkommen på vores Facebook-side. I er også velkommen til at sende på vores mail ind i Jakobs Fiskerimagasinet. Mailadressen, det kan I se på fiskekortet. Jeg går ud fra, at de fleste har det tilbage faktisk, for ellers står vi nok ikke her. Nej. Vi har lidt lodtrækning og nogle fine præmier om lidt. Jeg har ikke rigtig hørt om nogen, der er kommet galt afsted, så det er også positivt. Og der har ikke været nogen klager endnu, så det er også positivt. Vi har lidt grej, vi skal af med, som vi har haft nogle vældige sponsorer. Svendsen Sport, Samskier. Vi har nogle fine præmier fra Splash Danmark. Nogle fine Ilex-chat. Vi har lidt forskellige hængedrejer og en masse Sukuma t-shirts og hatte og lidt kasketter og ikke mindst en super flot slutpræmie fra Abo Pure Fishing med et af de nye Revo 2 Bistio. Så er der nogen, der tilføjer, at der er en cykel også. Jeg tror ikke, vi kan køre ind over. Der er luft i. Når det så er sagt, så har I selvfølgelig mulighed for at kunne erhverve jer en masse grej over i Jakobs Fiskerimagasinet til reduceret pris hele næste uge med minus 20%, hvis der er nogen, der lige skulle mangle et eller andet. Det er også på tilbudsvarer, minus elektronik, men skulle der være nogen, der lige tænker et eller andet, jamen så kan det højst sandsynligt godt betale sig, tænker jeg. Og ellers så må I komme godt hjem, for lige pludselig så er folk forsvundet. Og så håber vi på at lave noget igen til næste år, men der kommer ikke mere i år i hvert fald. Og så lidt sjov, det folk har ventet på. Går jeg udefra? Værsgo, der er simpelthen en rigtig masse modeller. Så har vi et hjul tilbage. Sponsoreret Pure Fishing. Vejleden værdi 39,99. 106 er nogen, der vil. Hvor er det sindssygt! Tillykke. Tak. Tak for det! Kom godt hjem! Kig ind i de her smiler. Ja, det er perfekt.